Nej, det er jo da kedeligt. Bass it up, man! Bomba klar! Skibbidi bop bop! Nick, please. I'm gonna send you from outer space to find another race. Ruller rundt ind på staden. Jeg har givet cirka 4.000 for pladen. Men nu mangler jeg bare noget papir, så jeg kan rulle mig en spliff, der siger det er hvid chokolade. Det var det ikke, jeg er ude på ballade. Jeg vil jo bare finde et sted, hvor jeg kan ryge en fed, inden at aftenen den går helt ned. Bare slappe af og ryge mig en chiller. Jeg gider ikke det fucking narkolort og piller. Jeg vil bare have en bajer og en dejlig blund, så jeg kan mærke det inde i min fucking mund. Bare på vind og på fod igen, så det hele bliver dejligt. Bare slap af, min ven. Sæt dig ned og ryg. Tag et bitte væs inden længe, så har du glemt, hvad du skulle læse. Hvorfor skulle du læse? Du er da helt blæst. Så sidder du og læser bøger, mens jeg sidder og prøver at blive hæs. Du... Det gik sgu da meget godt. Det gjorde det. Jeg er fra Bomberklat i land. Jeg kan godt lide Bomberklat tissemand. Det tror jeg er sindssygt.